God aften Danmark, og velkommen til dagens udgave af Debatten. I lyset af Donald Trumps indtræden i det ovale værelse, har der rejst sig enorm fortvivlelse i USA omkring Amerikas fremtidige politik. Herunder især på det finansøkonomiske område. Og for videre at debattere Amerikas fremtidige finanspolitik, vil jeg gerne have lov til at bede Yusuf Kaliango, professor i økonomi på CBS. Velkommen. Og ligeledes vil jeg gerne byde hjertelig velkommen til finansminister fra Blå Blok. De herrer, Donald Trump har tænkt sig at indføre handelsprotektionisme i USA, og har gennem hele sin kampagne været imod frihandel. Så fortæl os, hvad han er sket. Hvorfor skal USA ikke have frihandel, men derimod protektionisme? Yes. Grunden til, at Donald Trump gerne vil indføre protektionisme frem for frihandel er, at han gerne vil opnå et overskud på handelsbalancen. Der skal ikke være balance mellem import og eksport, men derimod skal USA gerne, eller vil han gerne have, at USA skal importere mindre, men eksportere meget mere. De skal have fokus på egen økonomi, så deres egne virksomheder kan følge med. Hvilket altså vil sige, at de skal sætte sig selv i fokus nu, så deres egen vækst kan stige, men også sætte den resterende verden lidt i anden række. Men herr Kjeld, de har i de foregående interviews med mig sagt, at handel mellem to lande var et såkaldt nulsumsspil. Hvad mener de med det? Jo, udenlandskonkurrence er til skade for det hjemlige erhvervsliv. Som sagt, så handler det om, at vi skal have overskud på handelsbalancen, hvilket vil sige, at vi skal importere mindre, men eksportere mere. Så når der er handel mellem to lande, så vil det ene land altid stå som taber, mens det andet land vil stå som vinder. Der kan aldrig være to vinder, når to lande handler sammen, og det bliver du nødt til at forstå. Anders Kjeld, jeg tror, du ved lige så vel som jeg gør, at teorien af nulsumsspil, den er ikke aktuel i virkeligheden. Og det er den ikke, fordi at når to lande handler med hinanden, så vil der ske det, at landene de vil så effektivisere produktionen af varen, fordi de specialiserer sig i den vare, som de er bedst til. Og derfor så vil begge lande have en effektiviseret produktion, og de vil altså samlet set have en større produktion, end de havde, hvis de ikke handlede med hinanden, og dermed også en større velstand. Og det er grunden til, at vi skal have frihandel, og ikke handelsprotektionisme. Men hold. Men Anders Kjeld, hvad siger du til, at landene specialiserer sig i den produktion, de er allerbedst til? Men det er jo det, jeg har sagt hele tiden. Der kan ikke være to vinder af en handel. Lad os antage, at det ene land her er bedst til at producere både biler og vindmøller. Hvad gør vi så? Kort, Yusuf, hvad har du at sige til det her? Ja, det kan godt være, at det ene land er bedst til at lave både biler og vindmøller, men der er stadig en af varerne, som de er allerbedst til at lave. Det kan være, at de er allerbedst til at lave vindmøller, og derfor så kan det andet land så få lov til at specialisere sig i bilerne, og på den måde så vil der ikke gå noget effektivisering i produktionen tabt. Og begge lande vil have en meget effektiv produktion, og på den måde så vil der stadig være større effektivisering i produktionen og mere velstand mellem landene. Og derfor skal det være frihandel og ikke handelsprotektionisme. Men. De herrer. Sorry, tiden er gået. Men som altid fortsætter debatten inde på DR.dk's hjemmeside. De herrer, tak for i aften. Danmark, tak for i aften.